Ja, så er vi tilbage i Slots Bjergby. Det er anden omgang af landevejsløbet. Som I måske kunne høre før, så var der lidt kommunikationsproblemer mellem sportsdirektøren på Easy, Team Easyhorn og rytteren. Og nu kommer rytteren en gang til. Vi prøver at se, om det bliver bedre. Du skal helt op på viften. Du skal op på viften, ellers så ryger du af. Du hopper lige på viften. Det er så hopper lige på viften. Hvad har du gang i? Åh, blødt! Åh, blødt! Sige det her!